Nu er der kæmpe powerudsalg i Kop & Kande med masser af super skarpe tilbud. For eksempel har vi skåret en ordentlig lunds af prisen på knive og knivtilbehør i Royal-serien fra Rødvad. Fyld knivblokken og spar op til 50%. Eller hvad med en lækker gryde eller kasserolle, også fra Rødvad. Vælg mellem 9 udvalgte størrelser. Du får dem alle sammen til halv pris. Kop & Kande. Vi kan vores kram.